Jeg vil meget gerne lave en dyb indånding. Mærk, hvordan du falder ind i tyngdekraften. Tag kontakt med dit kropsrum. Hvordan det føles at være i din krop. Og træk vejret ind i hjerteregionen, både foran og bagved. Og det er om kærlighed og venlighed, rummelighed, vi har fokus på. Og så tænker du, må jeg være glad? Må jeg have det godt? Og må jeg opleve tilfredshed? Må jeg være glad? Må jeg have det godt? Og må jeg opleve tilfredshed? Og mærk, hvad det gør ved din krop. Så du ønsker dig glæde, og du ønsker at have det godt. Og du beslutter dig for at være tilfreds. Mærk, hvordan du åbner for den rummende og accepterende kærlighed. Og du ønsker dig selv glæde og have det godt uden betingelser. Der er ikke noget, der skal ske. Uden begrænsninger.
Og sæt dig nu i kontakt med et menneske, som du virkelig elsker og virkelig holder af. Forestil dig, hvordan de ser ud. Mærk, hvordan du smiler indeni bare ved at tænke på dem. Og så mærker du, hvor let at det er for dig at ønske, at de er glade. Og de har det godt. Og de oplever tilfredshed i livet. Du mærker, at der er ikke nogen betingelser med det. Du ønsker virkelig bare, at de er glade og har det godt. Der er ingen begrænsninger eller nogen barriere i det overhovedet. Du ønsker bare, at de er glade og har det godt. Forestil dig, at du sender de ønsker afsted til dem. Du mærker, hvordan det fylder dig op. Hvad du rigtig ønsker af, at de er glade og har det godt. Du mærker også, hvor let det er for dig. Og ønsker, at de er glade og har det godt. Og forestil dig, at de smiler, sådan som de nu smiler, når de er glade og har det godt. Og mærk, hvad de gør ved dig. Og så tænk på en fremmed, en som du ikke kender,
En, som du måske har set på gaden i dag, som du lige kan komme i tanke om. Eller i går. Så du kender ikke vedkommende. Og på samme måde så tænker du lige på dem. Og ser dem foran dig. Og så ønsker du helt oprigtigt, at de er glade, og de har det godt. Og de oplever tilfredshed i sit liv. Se om du kan fremkalde den samme dybe, intense ønske, som du havde til den person, som du virkelig elsker og holder af. Må du være glad, og må du have det godt. Må du opleve tilfredshed i dit liv. Og præcis som du ønskede det helt oprigtigt for dem, som du elsker, så har vedkommende jo også mennesker i sit liv, som elsker vedkommende lige så meget. Og så bliver han lige så glad indeni, når vedkommende smiler og glad og har det godt. Og det er det, som du sætter dig i kontakt med, selvom du ikke kender vedkommende. Så ved du, at det er det, som vedkommende virkelig ønsker i sit liv, det er at være glad og have det godt. Og vedkommende har mennesker i sit liv, som også ønsker det. Og vedkommende er glad og har det godt. Præcis som det menneske, som du elsker og ønsker og glad og har det godt, er fremmed for den, som er fremmed for dig. Så er vi jo umådelig ens. Vi ønsker alle sammen at være glade og have det godt. Vi er alle sammen mennesker i vores liv, som ønsker, at vi er glade og har det godt. Så se om du kan sætte dig i kontakt med et oprigtigt ønske om, at vedkommende er glade og har det godt. Selvom du ikke kender vedkommende, så mærk, hvor meget du virkelig ønsker det for vedkommende.
Nu skal du tænke på et menneske, som du har en konflikt med. En, som du har det svært med. En, som enten bevidst eller ubevidst har gjort dig fortræd. Det behøver ikke at være din ærkefjende. Det må godt være en, der er lidt lettere. Så en, som du har en konflikt med, som du kan mærke, at du har et konfliktfyldt forhold med i øjeblikket. Og forestil dig vedkommende. Så tænker du, må du være glad. Må du have det godt. Må du opleve tilfreds i dit liv. Og mærk, at den konflikt, som du oplever i forhold til vedkommende, den er i dig. Og det er dig, der spænder ben. Og det flow og det oprigtige ønske om, og med vedkommende er glad og har det godt. Så det, du spænder ben for glæden, det er dig, der bliver spændt ben i. Det er ikke den anden. Og selvom du har en konflikt med vedkommende, så har vedkommende stadigvæk mennesker i sit liv, som helt oprigtigt ønsker, at vedkommende er glad og har det godt. Så når vedkommende er glad og har det godt, så smiler de. Så bliver de glade inden i at se, at vedkommende er glad og har det godt. Så hvis det er rigtig svært for dig at ønske det for vedkommende, så træk dem lige lidt op på fjerdesalen. Så du får overblik over situationen. Og se, at det, at du sidder her og ønsker, at den anden er glad og har det godt og har oplevet tilfredshed i sit liv. Det er større end den konflikt, som du har med vedkommende. Husk på, hvordan det føltes i dig, da du tænkte på den person, som du virkelig elsker. Som det er lettere at tænke på. Og ønsker vedkommende er glad og har det godt. Til reference i det. Og så sidder og mærk. Vi kærlighed er altid løsningen. Uanset hvad problemet er, uanset hvad konflikten den er, så er kærlighed altid løsningen. Og det kan du sætte dig i kontakt med lige nu. Mærk, at der er ingen betingelser for, at vedkommende skal være glad og have det godt. Du ønsker det oprigtigt. Der er intet, der skal ske. Du ønsker det oprigtigt. Der er ingen begrænsninger, der er ingen barriere. Du ønsker det helt oprigtigt for vedkommende. Fordi det ønske er større end den konflikt. Så sid og sæt dig i kontakt med det, og når du mærker en barriere i dig, så træk vejret ind i det. Og løsner den. Hiv dig selv op på fjerde sal. Mærk, at dit ønske er større end den konflikt, der er. Må du være glad. Må du have det godt. Må du opleve tilfredshed i dit liv.
Så trækker du lige vejret dybt. Og så ønsker du, at alle de mennesker, som du har i dit liv, du må gerne se dem alle sammen for dig. Og os, som er her. Og de mennesker, som dem du har i dit liv, som de har i deres liv. Og alle de fremmede, som du endnu ikke har mødt. Alle dem, som er i din kommune og dit land. Og i Europa. Og i hele verden. Og helt ude i hele universet. At alle levende væsener. At de har det godt. Og de er glade. Og de oplever tilfredshed. En ordentlig mundfuld. Så lad os tage dem alle sammen. Kærligheden er altid løsningen, uanset problemet. Og så en kærlig ønsker afsted til hver og en. Bjørn skulle gøre det, at du forestiller dig menneske på din indånding. Og på din udånding, så tænker du, må du være glad. Og på din indånding forestiller du dig et andet menneske. Og på din udånding tænker du, må du være glad. Sådan så du bruger dit åndedræt. Og sender kærlighed og glæde ud til alle, du tænker på. Det må være nogen, du kender, eller det må være fremmede, det kan være dyr, det kan være hvem som helst. Hvem som helst, som du tænker på, ønsker du glæde.